YouTube, og så Minecraft 3 her. Og glædelig advent, både første og anden. Første gang, det var sådan, der var sådan rimelig ude, hvis man kan sige sådan. Nå. Men også, jeg var ude, fordi at, jeg lavede en video der, fordi at min computer var til reparation, og min dame var lækker, okay. Og fordi at der er en peanut butter lige der. Det er altså, hvad jeg kan peanut butter. Nå. Og så er der noget, jeg vil sige. Jeg skal så spille noget. Vi skal gøre det sådan der. Far Cry 3. Grunden til at jeg holder min finger foran her, eller min hånd foran her, det er fordi at jeg har ikke brugt koden endnu. Så der er tit folk, der bare lige skynder sig derind, og så i kode! Alvorligt! Hurtigt! Men sådan det håber jeg også ikke. Og så noget andet. Det er faktisk noget helt andet. Mit headset det går i stykker. Så lyden den bliver enten sådan her, eller så bliver den. Og det er fordi at det ser sådan ud nu. Der er sådan en lille ledning her. Det vil jeg gå i stykker. Ej! Men så længe mikrofonen sådan her. Måske ikke den bedste lyd nogensinde, men det er nu god nok. Og sådan en anden ting har jeg lagt mærke til, at de der opdateringsvideoer, der siger R12. Så anyway. Weird. Nå. Men altså, nu skal jeg til at spille Bo 2 med Dusty Series. Hans kanal er lige min pillebær. Så klik der. Hvad laver du her? Du skulle jo klikke! Okay. Og husk at subscribe til mig. Der. Lige under min dame. Det er cirka der. Og lige og like eller dislike eller kommenter eller alle sine favoritter. Jeg er ligeglad. Bare ikke. Strøg det med dislike. Oh my god. Nå, så skal du spille sådan noget Bo 2. Zombie. Se.